I am live, boy. Lad os lige skrue lidt op for Christians mikrofon her. Så er vi fandme live. Jeg så ikke live. Jeg må ikke bande for min mor. Fuck. Pish. Nej. Fem. Tisse, mand. Keep it hard. Sådan er din lillebror, han vil grine af. Min lille søster. Ja. Niels? Ja. Kan du komme? Ja. Jeg ved ikke helt. Åh ja, jeg ser godt dem der. Han er pænt nu. Det er bare... Jeg tror ikke, det har stået som før. Grejl, jeg skal finde en vise dig, hvordan man smadrer en blip. Åh, det er min gun, han har. Krill, bare bliv ved med. Gør det der. Åh. Oh. 3, 2, 1. Nej, så får du mit kill! Jeg er dipset. Nå, det var... Hvad var det for et våben, han havde? Nå, det var bare en blå en. Der er minis hernede. Og en lille pump. Og der er også lige et supply drop lige der. Jamen, jeg leder efter det der banner. Hvad for er det ikke banner? Herovre? Jeg ved ikke. We good. Nå, nå. Er du ikke i tier 100? Det er godt. Nej. Der er en choker, og jeg har to rift på mig. Hvor godt looter du? Jeg er syg. Jeg har lort at loot. Jeg har den her i grøn. Den her i epic. Den her i blå. Og den her i guld. Og den her i to. We got jeg har grå go. Af jer. Jeg har grå af grøn pump. Legendary boot. Grøn hånd. Jeg vil gerne have din bue, så må du godt få den her. Må jeg det? Det kommer ikke. Det kommer ikke her lige nu. Og så har jeg 3 minis. Kan vi ikke bytte? Jeg vil gerne have din bue. Så må du få min suppress sniper. Det kommer ikke til at ske her. Det kommer ikke her lige nu. Hvad du prøver på at sige, mens du sidder eller... Det kommer ikke her lige nu. Pump! Pump Rift, vi skulle have flækket nogle hoveder. Det er kedeligt det her. Okay, kom. Her. På higher ground. Searching for higher ground. Er du en nød, eller hvad? Så kan du godt blive godt være en rift, eller? Jeg kan ødelægge dem her. Make a public claim.
Jeg lige var med at tage min gun. Jeg bruger bare lige hånden, bare lige for... Jeg har en Rift til at komme ind i showen. Kom. Skal vi... herover. Jeg tør lige den anden ting her med. Så kan jeg lige lave sygt nosegob. Her i game. Med Valde Mike. Nej, Noah. Ja. Hvor mange coins har du i arena? 134. Ah, no. Næsten lige så mange som mig. Men hvad hedder det? Jamen, jeg spiller det ikke. Jeg spiller det næsten aldrig. Jeg spillede ligesom... jeg tror, jeg har spillet 20 games. Jeg har 185 eller sådan noget. Hvad laver du? Og der er en kiste af. Skal vi rift den til den? Jeg går bare derind. Har man sneaky, motherfucker? Nice job! Dipser af jer. Nej, jeg har en grå. Så må du få min grønne. Du må også finde dig. Tag big potten med. I stedet for håndlægen. Har du shotgun sku? Jeg har 49. Krop. Jeg har 5. Hernede, 100 meter er nogen. Kan du lige få nogen? Drop! Hernede. Ja, ellers dør jeg. Det er 100 meter nu. Hvis der ikke er, så overtager vi bare hernede. Ja, der er folk her. Oh my fucking god. Jeg tror, der er en bue bagfra. Ja, jeg mærker den. Jeg er fuld af en baller. Der er også en bagfra. Der er han er hvid. Kom med en bagfra! Jamen, så har du fucking to, mand. Den ene kø... åh, jeg er sygt low, ham der, du bare ved. Og så ham den anden, han bare kommer bare og spammer. It's just been
Dude, everyone in the, oh my god, everyone is saying that the event is happening in literally 4 minutes. No, I gotta get, make sure this timer's on. Everyone is saying that this event is oh my god, everyone is telling me right now this event is happening in 4 minutes, dude. Everyone is saying that Kevin the Cube is coming back in 4 minutes. No. Are we being serious? Why is everyone saying that? Everyone is saying Kevin the Cube comes back at 2:15. No. Are you guys actually being serious right now? 5 more minutes? Alright, let's do this very next giveaway stream so we get to the Xbox yesterday. Og nu lander vi nu ikke. Så kan vi også se eventet ved Nuklæg nu. Jeg kan ikke se min egen menneske. Flytter sig hver 20 sekund. Nej, den, hvis folk de bare lader være med at skade den, så den flytter den så aldrig. Jo. Den mister 20 sekunder i liv hvert hvad er det? Nej, den har 15 millioner liv. Og hver gang at den... Nej, det er blevet ændret. Den har kun 100.000. Okay. Og så mister den noget. Ja, 20 sekund. Godt. Hallo, mit spil er helt smadret. Endelig mit spil er tilbage normalt, tror jeg. Eller noget. Ja, der er nogen. Hvad der foran mig, så jeg ikke kan komme ind? Jeg kan se igennem væg. What the hell? Nå, ved mig flyver du. God, dude. Wait, everyone is saying Kevin is coming back, bro. This is nuts.
Niels. Jeg går bare ind i en playground og ser et vindue. Ja, Rip, yo, can we get a rip loot lake tree in the chat? It just destroyed the OG tree, bro. That loot lake tree in the chat. Tree just bones in the files right now. There's new cubes. Oh my god. Loot lake tree just got destroyed, boys. Rip, yo, can we get a rip loot lake tree in the chat? Are we ready, boys? Are we ready? Oh my god. Dude, Marky boy with the $2 donation. Yo, guys, any donations help a lot, man. They so much, Marky, for the two, bro. You are an absolute legend. Emma with the three as well. Yo, Emma, thank you for the two. He says, what's up? Yo, Anna, thank you very much. Oh, nej. Rip OG. Loot Lake 3. Der blev lige ødelagt et træ. Det var sgu ikke så godt. Are we ready, stream? Are we ready? Hvorfor? Yo, Nick, det er da ikke så godt, at træet blev ødelagt. Det har været der lige siden sæson 0. Nej, det har jeg. Jo, det var. Not just type. With the donation. Yo, appreciate it, bro. All right, you guys. It's happening. Come on. Come on.